Afsnit 2. Kan vi spille det mig, igen, eller tager du... Ja, det er dig. Er der nu? Ja, men det er helt Roskilde. Og igen endnu en reklame. Roskildes drukspil. Sådan en, hvor man kan spille alt muligt sjov. Når vi tager lykkehjulet, Nej. så vender du den, så drejer du den. What? Så er det til dig eller mig? Ja, jeg tror det er til dig selv. Så kan vi læse reglerne. Det står oppe på spørgsmålstegn, så kan vi læse reglerne højt. Drej lykkehjulet med uret og tag konsekvensen. Skift hjul ved at ryste posen. Okay. Vi kan få noget andet, der står på den ved at ryste posen. 1, 2. Herre, skål. Giv 3 tårer. Giv 4 tårer. 2 tårer. 1 shot. Så skal vi have Jägermeister frem. Det gider vi ikke. Nej, det ligger oppe i bilen. Ja, der er langt. 5 liter. Er det? Nej, 4 liter. Nej. 3,7. Var det ikke en liter, du havde? Jo, men du gav Nej, ham det der er en rigtigt. del. Jeg kan ryste posen eller hvad? Skal jeg bare ryste mobilen eller noget? Tryk på, ryst på, Den går bare. tror jeg. 1 shot. Alle bunder. Den er god. Den tager vi. Den til venstre. Det er mig. Eller... Jo, for hvis du fortsætter den vej langt Det er dig. Nej, hvis du... Jo. Det kommer jo på YouTube. Så starter vi det forfra, fordi så... Nej, hvis det er til venstre, så er det personen, der sidder bag skærmen, der siger. Ja, det er det, jeg siger. Så skal vi være? lige starte den forfra, så man ikke kan høre, at vi sidder og diskuterer, hvad der skal ske. Jamen, Trykker man. man. Jeg drejer nu. Jeg tror egentlig, jeg trykker om. Ja. Wow. Fuck laver den? Den vil ikke blive... Nå, okay, på den måde. Så med hjul, han kan ikke flå. Sådan. 1, 2. Ha! Til mig? Ja! Åh. For helvede! Ellers så hedder den Giv ud. Til mig igen, eller hvad? Så er det mig. Herreskål. Jeg kan ikke løfte skidtet. Nej, skål. Også hvis du er mand. Jamen, når det er sådan en, så skal jeg gøre det igen, fordi det er sådan en alle mod alle. 1, 2. Nå. Puh, ja. Hey. Prøv lige igen. Så må du. Nå, giv en tår. Ja, du får lov. Ja, næste gang så er det en anden, der får lov. Det kan jeg godt fortælle. Hvad gør vi? 2 shots. Nu må jeg hente Jägermeister. Der er ikke noget at gøre ved det. Skider sgu ikke. Nej. Nå. Det gør vi en anden dag. Shot igen. Ja, men, så har vi 3 bare. Herreskål. Hvis du er mand, drik. Ja, det er virkelig. Du kan altså også lidt af en bitch. Alle bunder. Nej. Skal vi så ikke bruge den her? Jo. Den er åben, jeg skulle lige til. Det er heldigvis ikke ølskum. Yes. 1, 2. Sådan. Og det burde en cider faktisk. Der er gang i den. Jamen, det er alt koldioxid, mand. Det blæser ikke, skal vi lige sige. Så det der, det er altså ret klamt.
Nå, så skal vi have mere. Øj, mand. Så tager vi... Carlsberg! Carlsberg. Det er vist til næste afsnit.